orange face peel. Den dufter helt eventyrligt, og, og, og smagen af at den smager bare lidt så det er helt fantastisk. Den her, det er en meget, meget mild peeling, og har man lidt ømt eller sensitiv øh, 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 hud, så er det denne her, jeg vil helt klart bruge. Bare en to-tre gange om ugen på en våd klud, imens du Alligevel at have shampoo og, og, og conditioner i håret, og så på en måde kludre sig rundt nænsomt og blidt i hele ansigtet. Ja, og så slik dig selv om munden bagefter. Oh, den smager og dufter og virker fantastisk.